Sådan. Virker nu? Det virker nu, men det er bare ikke særlig fancy, så det er ikke noget, der løbet. Der er ikke noget, der løbet på, når det er Twitch's egen app. Det er i orden, Palle. Så, nu er vi sgu... Hvor er det grund, vi er henne lige nu? Er det... Det er Jørgen Midtby. Jørgen Midtby, okay. Lige får lidt sovs på skærmen, som man siger, ud over mig. Det er simpelthen downtown Jørgen. Der er bomb. Der er city, der never sleeps. Ah, det er ikke New York. Langt fra. Han også er DJ Stefan. Hvordan har vi det? Undskyld lige, hvor jeg lige bøvlet lidt. Jeg tror også ikke, det der seertal er der på den app, der den. Det er helt aktuelt, fordi der står 0 seer. Det passer der vist ikke helt. Jeg siger meget om det, men det ser sgu lidt for simpelt ud, det som Twitch er lavet, som man kan streame fra. Det kunne de godt gøre bedre. Det er en ommer. Der har vi så lige den olympiske flamme der, midt ind i Jørgen by. Og en sponsoreret bil. Ja, der står der på bil, ja. En rigtig krumme bil. Jamen dog, jamen da. Det ser ikke ud som der er ret mange krummer i den bil, da. Rigtig gave idé. Hvordan er det ikke A-fin heroppe i Nordjylland? Og der har vi så en dreng på en el-løbhjul. Ja. Ja, det skal sgu nok passe. Jeg ved ikke lige, hvad det var, han sagde, men altså... Jeg går ud fra, at det betyder, at Slacker fra Danmark er Gud. Eller... Ja, I skal altså ikke kun se på mig, I skal lige se på Da Funky Town. Der har vi Biesken, der er Gud. Det lyder som en eller anden bar eller sådan noget. Det er det sgu nok ikke. Det kunne godt have været en navn for en god bar. Ja, vi har bare ikke fået det lavere. Biesken. Gud, er det sådan en grøntsagsforretning? Nej, jeg tror, de er i gang med at lave det til en blomsterforretning. Åh, for fanden. Ja. Det ser godt nok noget lugt ud, men hvad fanden. Man kan da sige, at man er ikke kommet ud i udkants Danmark. Ikke for noget, men der er ikke ret meget liv i by. Nej, den her del er gågade. Altså, jeg kan se, at der er en butik, der er lukket. Ja, det er fordi, at vi har en på storcenter, og vi har lukket mange af dem. Nå, for fanden, det er også sket her. Og derovre har vi en Asia-butik. Ja, ja. Jamen, jeg husker i gamle dage i Kolding, der lørdag, der fremlede det med mennesker nede i byen. Det kan også godt være, at det gjorde det dengang, der før Storcenter. Storcenter, de plejer gerne at slå bylivet ihjel. Så... Der er jo så en lille bitte butik derinde, der sælger alt muligt... Diverse skrammel. Nej, det lyder ikke så godt. Hvad skal du så have dagen til at gå med, DJ Stefan? Vi har noget at have mig på. Det kan godt være, at det ikke er alle, der er lige glade for at komme på min Twitch-kanal. Selvom det må være en ære at komme på min Twitch-kanal. Ja, simpelthen. Så vi er i gang. Bare chat. Der er nogen, der er efterspurgt, men... Hvor mange ser jeg egentlig grund, jeg har, fordi at... jeg kan sgu ikke se rigtigt, at der står andet end 0, men jeg kan da se, at der er en, der skriver, så... Der må da være for minimum være en. En ser. Velkommen tilbage, Mikkel 995. Jeg rodede lidt med diverse streamingprogrammer, og så... Ja, jeg kunne ikke få til at virke, for jeg kunne ikke se chatten, så det er svært at så kommunikere med en chat, hvor man ikke kan se chatten. Det er sgu lidt svært. Så vi er lige rundt i Jørgen by, og går forbi en restaurant, der hedder Parma.
En ristorante. Italiano. Så italiener og foder, det er også kommet her til. Simpelthen. Det er fantastisk. Det er simpelthen noget at få syre, det her. Upa. Og der har vi krummetog. Ja, krummetog simpelthen. Hvad, altså, går man meget op i krummer heroppe, sådan? Nej. Altså, det er bare så nysgerrig. Men det er ham, der har den bil. Ja, mine damer og herrer. Det der ring, det ser, det må så være krummering. Ja, der har vi så lige et lille futtog der. Det må være en af de der attraktioner, som er heroppe i Jørgen. Fuldstændig. Det der store bygning der. Hvis vi går den her vej, så kan I se det der, som der blev lavet ud af sær. Altså ellers Mongolia er et barbecue, gør det ikke det? Ja. Så kan I jo så være turistguide for min Twitch. Se, der er så lige et vandhul her. Hvad hedder det? Et moderne vandhul. Og der er så en anden streamer der. Ja. Det er nemlig Mr. Cool Knight. Yes. Hej hej, Silver Fox. Ja så. Oh, nu går jeg igennem ringen. Men det betyder held. Det ved jeg ikke. Og nu kan se, der er sådan en krumme ring her. Vi er i krummernes by. Så nok så går ringen rundt. Og det der, tårn I ser der, det har Slacker from Denmark naturligvis lavet i sit ansigtsved her i løbet af natten. Så giv ham et tommel op for det. Ja, det er Slacker, der har lavet det. Er han ikke dygtig? Nej, det er nok mig, der har lavet det. Det skal jeg nok tage æren for. Så det, det er en flot, hva'? Er jeg ikke dygtig da, hvis det var mig, der lavede det? Se, hvor ser han et lag ud om der. Det er så, man ser ud, når man lige har brugt 47 timer på min stream non-stop. Ja. Det er tilrådeligt at gøre det. At man går ind og ser på Slacker from Denmark på Twitch. Ja, jeg er også i dag. Ja, sagde det. Ja, man kan da sige, at der sker der lidt her i Jørgen. Det kan man da. Det sker noget, og der har vi så... hvad skulle det så være, det der udover en port af en eller anden art? Er det krummeporten? Så nu gav vi sgu lige herinde i gårdgade i Jørgen. Sæt pris på Jørgen. Okay, jeg sætter 5 kroner. Ja. Nej, det er måske lavt sat. Jamen, jeg har sgu ikke mere end 5, og så det sådan det. Og der er kop og kande og en mand med sin lille hvide hund. Og Café Fodkold er der sgu også noget af. Simpelthen pølser med smil. Det var da meget sjovt. Jeg har aldrig set en pølse, der har et smil, men altså manden, der spiser den, får et smil af det. Ja. Og så er det ulykkelige, det er, at der er altså også nogle butikker, som der er lukket. Ja. Altså som lukket. Er der nogen, der kan fortælle mig, hvor mange der kigger med? Fordi jeg tror, at den der tal dernede, den passer simpelthen bare ikke. Der står 0 seere. Jeg ved jo dybest inden, at der er millions and millions af Slacker from Denmark viewers lige nu. Det ved jeg jo selvfølgelig. Der er millioner, der ser på mig. Det går så hurtigt, så Twitch ikke kan nå at opfatte det. Ja. Nej, det var så nemt. Det er nemt. Krumme. Krumme.
massevis af krummer. Krummer på fuglebrættet. Og der har vi så en Nordea. Og der er så lidt lys deroppe. Er der sådan, så de er glemt at få pillet julepynten ned, eller? Det tror jeg. Ah, okay. Ellers er det bare noget, de lader være. Det kan da godt ske, for det skal se flot ud om aftenen. Ja, det ser nok meget flot ud om aftenen, som et dagslys, når det ikke er tændt. Ja. Nu går vi i Jørgen by. Ja, Jørgen, der er funky town. Så der sker omtrent lige så lidt inde i Kolding Midtby. Ja, det. Men det hjælper ikke noget med at slette en stream. Så når det første er indover, så er der. Så er vi så Jørgen Bortøveri, står der. Så kan de kan få lov til at trykke på, når man slager fra Danmark og hans fremragende liv på Twitch. Så. Hvad er det for noget, den er? Ja, det er byens maskotter, de der to der. Det er brødende, der er faktisk de der to, der er lige her, de kører to i fedt. Ja. Ja, den er der jo sgu da varme, så hvor har vi ælling henne? Og kylling? Satan i, der er jo mange sgu der ælling og kylling, men. Det gør vi sgu. Jeg steg de alle sammen i kø for at komme med krummerne. Ja, lige da. Det ser ikke noget af køretøj der, det må nok sige det. Smil, I er på. Nå, det forstår han sgu nok ikke noget af. Nu har vi så en bonusrestaurant, hvor man kan komme og knæve på nogle ben, hvis det var det, man ville. Det skulle jo nok også være godt. Ja, det skulle det bestemt. Det er nogle flotte træer. Hvor høj jeg er? Omtrent 1,90 meter. Så er det cirka plus minus. Han er 2 meter og 30. Nej, det er i hvert fald bestemt ikke der. Jeg er ikke, jeg har ikke 2 meter. Ja. Så. Jeg skal lige have armen noget længere ud. Jeg kan sgu ikke komme længere ud. Ja. Hey. Så har I rejst sgu slaggeren her. Hvad har I så lavet i dag derude? Hvor er du selv der? Er du 1 meter og nogen har 80 eller sådan noget? 85? Så tager vi lige frontkameraet på igen. Så jeg kan se hele byen. Fjernseriet. Fjernseriet, hvad fanden det er for noget? Skjoldbørn, der kan man gå ind og købe noget sprut. Vin og andre sjove ting. Og han er fuldstændig væk i at skrive, så det er Mr. Cool Knight, der er fuldstændig optaget. Han er altid optaget i sin mobil. Ja, det er sådan set også, kan man sige. Og hvad har vi her? Har vi noget, der er rigtig gammeldags? En menuplade. Ja, det kan man stadigvæk købe. Og en masse edeskilt og en, I don't know, en kaffekan, og en lille blomsterbed. Du er 1,92 meter, så følger mig lidt lille ved siden af. Jeg tror faktisk, jeg er 1,89 meter, tror jeg. Så en helt lille pygmæ er jeg ikke. Nej. Det er nok nærmere sådan en som mor, der er det. Hvis jeg har fået hendes højde, så har jeg nok ikke været mere end 1,60 meter. Så er jeg ved at være det, man kan kalde for, I don't know. Vi er med på streamen, så værsgo. Det er Slager from Denmark på Twitch. Ja, YouTube er jeg også på. Slager from Denmark er skam også på YouTube. Satan da. Metropol. Er det ikke lige at tage munden lidt for fuld?
altså Jørgen og så metropol, altså kan I se, altså det hænger ikke rigtig sammen, altså. Ja, hvis jeg vil Jørgen er metropol, hvad er så København? Ja, okay, altså det er jo ikke størrelsen, det handler om, det er gørelsen. Nej, det er noget andet. Ja. Glem hvad jeg sagde, altså. Ja, desværre er sådan et brøvlet mode lige nu. Benyt venlig cykelstativerne. Cykler fjernes uden ansvar. Så er det sgu da godt, at jeg ingen cykel har. Ja, folk er rundt om sig. De tænker, hvad fanden har I gang i? Ja. Det er jeg vant til. Folk er i rust. Ja, nu bliver jeg så lige nødt til at hænge til at holde den her fad. Jeg kan altså sgu ikke rigtig spritte den hen af. Man skal jo, det skal man jo. Se, sådan spritter man af. Ja. Og så er jo sådan en fin kameraholder der. Tak for det. Så er snakkeren tilbage med styrepinden. Styrepinden, det er sådan noget helt andet, men altså. Han er for tilbage med pinden med kamera på. Og ovenpå, der er der fitness. Han er fitness. Det lyder sat nemt og hårdt. Ja. Der skal vi endelig ikke gå op, da. Puha. Jeg tror nok, jeg har fået fitness nok for i dag. Det går op i det tårn der. Det er nok sag, da. Det skulle lige ved at tage liv af mig, da. Fitness one. Ja, hvis det er mig, der skal have fitness, så er det fitness chok. Ja. Jeg ved godt, at lyder lidt så pjat, men ja. Dejs, mand. Der får man noget til fødderne. Og der er nogen, der siger og hygger sig. Det skal de selvfølgelig også have lov til. Og barne. Hvis man har en stor, tyk tegnedreng, altså skal han slanke lidt, så går man bare ind i en tøjbutik, og så køber man alt, hvad man ser, og så har man ikke en tyk tegnedreng mere. Nej. Og hvorfor der er så mange butikker, der er nu skal jeg lige se, hvad de skriver. Jeg har indtil nu forstået, at man sprittede fingrene. Men nu har du endelig vist, hvordan man gjorde. Okay, det var så lidt, du. Det var så lidt, at jeg viser, hvordan man rent faktisk afspritter sin hænder. Det kan måske være, at det er, fordi jeg nærmest har sprittet det i tid og utid. Så hvis politiet kommer og tager en alkotest på mig, så vil den altid være alt for høj, fordi jeg får så meget sprit. Så er jeg så spritet så meget ind, lige før man også skal spritte, når man går i bag. Ja. Hvorfor der ikke er så mange butikker, der er åbent, ja, i gågaden? Det er fordi, de er kommet her til Storcenter. Ja, selvfølgelig. Storcenter slår bylivet ihjel. Det er bevist flere gange. Det er ikke kun i Kolding, at det er sket. Ja, det er rigtig nøjde. Ja, lige snart der kommer Storcenter derude, hvor det ligger. Det er jo ikke en anden midtby. Så døde midtbyen mere end mindre, fuldstændig. Der er stadigvæk butikkerne nede, men det er ikke det samme liv. Så hver eneste gang, der har åbnet sådan en Storcenter, så sker det. Men det er så gjort det rigtig godt her, at de har lagt det ned i midtbyen. Ja. Det er så en god ting, de har gjort. I Koldenland er de jo nærmest uden for byen. Ja. Men det er også så stort, så de får også masser af kunder uden for Kolden. Ja. Men jeg ved ikke, om der er nogen, der er valgforretter hertil, for at handle i, hvad fanden er det, hedder det her, Metropol. Ja. Er det fordi, det er store armbevægelser, de to navnet? Nej, det ved jeg ikke. Så metropol, det plejer at være så rimelig stor by som New York. Ja. Det er en metropol. Frelsens chokolade, der kan man købe dejligt lækker, velsmagende chokolade. Og det er også en Kvickly. Ja, det er der sgu. Så, ja. Kapu, de kaffebar. Jeg er ikke helt sikker på, om at diverse alerts, det virker, så hvis der er nogen, der er fuldt og uden at have fået en tak for følgerne, så beklager jeg sgu meget. Det gør jeg sgu. Så, ja, Kvickly. Det er sgu dejligt. Og der har vi jo så også en dejlig monger, den som kongemonger nu. Og så er der også sådan et af en tøsemonger der. Det må være, når den er pink. Den smager for livet godt. Også en gang her. Det er den her, jeg sad og drak inde i toget. Den der pink monger. Female monger.
Jeg ved, hvad folk siger til jer. De er nu blevet set af millions and millions of slagger fra Danmark viewers around the world. Der må jeg sige, at der er lidt flere øjne, der får mig op for det her metropol. Kan man sige sådan, at det lyder lidt af storhedsvanvid, eller jeg ved det ikke. Men altså metropol bare er altid været noget kæmpe stort. Men jeg må sgu indrømme alligevel, at det er et relativt stort center, de har. Det må jeg nok sige. Og der er masser af dejlige drikkevarer. Der står gratis for slagger på Danmark. Nej, det gør det så ikke. Jeg tror sgu nok, der er nogen rende efter, hvis jeg bare tager selvbetjeningen der på. Skulle det godt være, at vi er lidt sur i huer. Flying Tiger, der kan man simpelthen købe en flyvende tiger, simpelthen. Det kunne jeg godt tænke mig at se en tiger med vinger på. Det kunne jeg godt tænke mig. Synes I, at jeg er for fjollet, der er ude i chatten? Det kan sgu da godt være, at jeg er fjollet. Man skal være fjollet, for ellers har man ikke sjovt. Hej, shop. Og velkommen til. Der er også lukket butikker herinde. Metro Lounge. Er det der, hvor man kommer og får en billig ski på, eller sådan noget? Tak for det er faktisk der en hus. Ah, okay. Fedt. Det kunne være sjovt at se på, men nu er det bare rullet gardiner ned, sådan, så man ikke kan se noget. Nej, man kan godt se, hvad der er i spejlbilledet. Det er ikke så sjovt. Nej, det er sgu ikke holdt til højre. Hvad hvis man er grejfugl, så bliver man nødt til at holde til venstre. Optjent bonuspoint i dag. Vildskud, Julia Hastrup. Spændende. Det er altid vigtigt, at man holder til højre. Hvad så hvis jeg vil holde til venstre? Det ved jeg ikke. Ja, på den anden side står det også til højre, men det er nok noget at gøre med det der corona i Norge der. Selvom jeg er noget mere, når man nu ser corona, så er mere til at drikke, ligesom de ved nok. Det er meget, meget sjovere at drikke en corona, end at få corona. Ja. Ja. Den grønne køkken. Thai takeaway. Det lyder spændende. Og så lidt sandaler til dovne fødder. Så. Og det har vi så der, hvor jeg har mit internetfirma, ikke internetfirma. Min mobil har brudt mange. Det er en god Telia. Telia, som er stop fyldt med masser af mobiltelefoner og tablet. Dejlige tablet. Nu søger jeg på, hvor den vippede om sådan. Så lykkes det. I baggrunden ser I Danmarks bedste mobiludbyder. Og jeg får ikke penge for at sige det. Det er Telia. Danmarks bedste. Og som man ser her, det er sådan en videofit. Det koster 432 kroner. Skarp pris, det må jeg nok sige. Det er simpelthen skarpt så meget, som man kan skære sig på det. Ja, der er så, hvad fanden står Dirty Milk Jungs. Yo, brother, with another mother. Og halløjsa, Pukko. Hej, det er godt. Yeah, I can speak some fucking English also. Yeah, how are you, my brother? Yeah. We are walking around in downtown Jørgen. Metropole shopping mall in Jørgen. Nej, jeg bor ikke i Jørgen. Well, it's a kind of big mall. Jørgen. It's my first time in Jørgen. So, want to visit a little small city in Denmark?
go to Jørgen, and go to Metropol, and go visit this lovely shop, Telia Shopping. They have a lot of nice mobile phones. Apple Watch, almost 2,000 Danish crowns. Yeah. No thanks, okay. Come to Denmark, come visit me. Yeah. Huh? No, they done the corona. There ain't corona here. Well, what do I mean with corona? Ja, jeg tror der ikke, der er nogen herinde, der hedder corona, tror jeg. Ja, der mere corona. Corona. Well, I don't know how to say that, but it's not that big problem in Denmark at the moment. Corona. We have it under control, does the government say. The government says that we have it under control. But the problem is here that I don't believe in governments. I have that idea with the governments, and when they're saying don't worry, then it's any reason to be worried. Yeah, that's it. Well. Yeah, det er det faktisk. Combo. Feel stronger, feels pretty strong here. Det gør jeg sgu. Men altså, this is a Danish stream with a little bit English. So if you written to me in English, then I answered back in English. But jeg er også nødt til at gå tilbage til dansk også. Hvad er så, I skal se på en telefon eller sådan? Nej, det er lukket i kapper. Okay. Kan vi gøre det i shoppen da? See ya, Poco, tak fordi at du kiggede med. Thanks for watching. And, well, 30 milk jungs. It's a pleasure to have you here on Slacker from Denmark channel on Twitch. Have you remembered to follow me? I don't know, because I'm getting no follow alerts or whatsoever. Because that I'm using the Twitch app to streaming from. So yeah. Just for the record, corona means, in Spanish, it means crowns. Crowns is the same as corona. So that is the Spanish word for crowns. In case that you didn't know that, of course. So they are using a Spanish word for that virus. Oh, fishes! Oh, don't mind me. I'm just a fucking tourist. AKA Slacker from Denmark. Oh, so many fishes. And you know, I did make that by myself before that I went to sleep. And I'm great. That is my work. No, it's not. But it sounds pretty nice. Nice, isn't it? I don't know. Well, they are here somewhere, but I don't know if there live so many. I don't know what to say. I have black life it matters. That's for sure. But in well, I'm sure of that. Oh, there are one over there. So they are here, but most of the Danish people, I don't know if that could be seen as a racist or something. We are white, but I have nothing against black people. I don't know if that, it's about to be careful how you're saying things. So you're not going to be accused for being a racist.
So, sorry if someone feel hurt about what I was saying. Now a time, then they... Just one single word wrong said in the wrong sentence can be misunderstood. In these days. I'm sorry about that English, that is not perfect, but I hope that you understand what I'm saying. Oh well, that's okay. It's also a good reason to be proud. I have in my family, they were married with one from Africa, and the family accepted it. Oh well, we're walking here in Djøring, and there's a bar. Probably can get a beer or so. Vendsyssel FF. Vendsyssel FF. That is the fan shop for the soccer club. I presume. Vendsyssel FF, the local soccer club. And see the mannequins. Have you seen Black Lives Matter? Olympia Marseille, Lyon, Lyonnais. Yeah. So, but unfortunately, the shop has closed. So, we are taking a further walk in this great, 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 great city. Djøring. Say it in Danish, Djøring. But that you cannot pronounce. So it's going to be Djøring. Same then. Ah, oh, no, I'm not leaving. Jeg bor ikke i Djøring. Jeg bare en fucking tourist. Han også har roasted toast. Jeg gør noget, som jeg ikke plejer at gøre. Bare chat. Jeg er på tur i Djøring. That is a walking street, street walking, I don't know what to say in English word for the gågade, walking road. So we are going back to the car, pizza Tiao Express. You probably can get some nice pizza. So how's life, roasted toast? Oh yeah, by the way, you can all make me happy to go to my YouTube channel, search for Slacker from Denmark, and subscribe to my... Måske skulle lige have kameraet på. Subscribe to mig på min YouTube, så jeg kan nå op på 250 subscribers. That could be awesome. 250 subscribes on my YouTube. Look up for Slacker from Denmark. And watch my all awesome video, like the other millions and millions of Slacker from Denmark viewers does. Gågaden er desværre ikke så stor her i Jørgen, så den er hurtigt overstået. Så. Når vi kommer tilbage til bilen, så går turen til Hirtshals. Så skal vi sgu en tur til Hirtshals, som... der hvor vi bor. Inden der går der, siger han. Så, hvad sker der med masken? Hvad for en mask? Jeg har ingen mask på. Jeg ser sådan ud. Jeg sidder skruet fast. Masken er groet fast. Hvad skal vi gøre? Er der en læge, der kan fjerne masken for mig? Ah, desværre. Ja, okay. Det er bare sådan, jeg ser ud. Ja. That's the way how I look. Halløj, så der er Madsen fra Mæsbjerg. Vi har simpelthen gang i noget usædvanligt. Noget anderledes. Og noget, som jeg ikke plejer at gøre. Just chat.
Bare chat. Har vi det godt i Esbjerg? Jeg render rundt i Jørgen lige nu. Og der er en tøjbutik, der hedder Liva. Som lige passerer. Og det eneste, I ser, det er mig. Det I ser, det er Funky Town. Jeg går lige tilbage til dansk, altså. Så hovedsageligt, så er der danskere, der kigger med lige nu. Og der ja, vi går lige i gågaden. Det går lige i... Ja, der er sgu mange gode røve her i byen. Eller hov, det må man ikke sige. Altså, det er altså ikke din, som jeg har set på, vel? Altså... Hey. Og hvad har vi her? Det har jo sgu en joystick. Eller hvad skulle du forestille? Ja, det tror jeg. Jeg ved ikke lige, hvad du skulle forestille. Er der nogen, der kan fortælle mig, hvad det er? Det må da være en joystick. Eller... Jeg ved i hvert fald, hvad det er. Det er en skraldespand. Det er der mange, der ikke ved, fordi det smider ved siden af. Ellers så er det rigtig fundet ud af konceptet, at man skal smide skraldet i en skraldespand. Men I kan enten donere via MobilePay. Fuck, nummeret står i... Op og stå. Jeg står sgu op. Jeg går. Jeg går faktisk. Ja, så kan I gå ned i... Jeg går her, og jeg vil forresten også lige lave et skud ud til Mr. Cool Knight. Han har virkelig brug for lidt views og sådan. Så når jeg ikke streamer, gå ind til ham og kig med, så han kan blive affiliated. Det vil jeg nok blive rigtig glad ved. Jeg er sikker på. Ja, nemlig ja. Det er godt at få penge ind på PayPal. Men alle mine donationer er brugt til min stream. Har du ellers fået spillet noget Valorant der og meget massen fra Esbjerg? Jeg spillede lidt i går på min bærbare. Det er første gang efter, at det er blevet åbent for alle. Det, hvem går på siden af mig? Det er Mr. Cool Knight. Og foran mig, der er det Through Cool Night. Ja, det er rart at se, der er godt liv i den, altså. God leben, som man siger. Jeg siger meget om Jørgen by, men der er kraftigt mere liv i midtbyen, end som der er i Kolding. Som der er en større by. Vindelbo Grillen kan man få en god... Tak for mad. Velkommen til. Og som sagt, jeg tror altså ikke, min alerts virker, når jeg bruger Twitch's egen app til at streame fra. For jeg kunne sgu rigtig få de andre til at virke, fordi jeg kunne ikke se chatten samme tid. Jeg ved ikke, om det er mig, der gør noget forkert, fordi jeg ikke kunne se det. Det kunne godt tænkes. Så... Du har spillet 4 timers Valorant. Det er jo egentlig også et meget underholdende spil. Jeg spillede så lige et enkelt spil i går, som jeg så var med til at vinde en kamp i. Hvordan ikke ser dem der? De der klemmer. Ja, kører rundt til dem så. Der kommer alle personer op. Og der er så Steffensen. Hvad sælger de derinde? Og det er Optik Team. Okay. Valids frisørsalon. Men det er meget valid at gå derind. Skal jeg lige stoppe op en gang? Det der copyright, det er nemt at omgå. Eller ikke omgå. Der er jo Streambeats. Streambeats har lagt en helvedes masse nummer op på Spotify, som man kvitterfrit kan bruge til sin stream. Og det er Heller Harris, som der har lavet det. Man kan gå ind på sin Spotify og søge på det. Og så må man godt spille det. Der er masser af non-copyright musik på nettet, som man kan streame. Bruge til streams. Så man behøver ikke at spille copyright musik. Og en anden, som jeg også siger, at hvis nogen ønsker, at jeg skal spille Kim Larsen, så er det nemt. Så betaler I bare omkostning for, at jeg kan have lov til. Så donerer de det til min MobilePay. Det tror jeg næppe, der er nogen, der har lyst til. Det kan man godt. Der er masser af non-copyright musik.
Og jeg bruger så det her fra Stream Beats. Heller Harris. En stor YouTuber. En stor content creator. Heller Harris. Og han tjener så penge, fordi at Spotify betaler ham en ekstra antal kroner for at for hver gang der en der spiller hans musik. Så han er jo sikkert. Så for ham altså, han tjener jo masser af penge på andet end lige musik. Og for ham der er det jo ikke kun penge det handler om. Så derfor så har han jo lagt musik ud til alle til frit afbenyttelse. Om man streamer på YouTube, Twitch, Mixer eller hvad platformen du spiller på eller streamer på, så kan man bruge hans musik der kvitterfrit. Og det koster kun det, som koster at bruge Spotify selvfølgelig. Og hans musik er så også whitelistet af Twitch, så der er ingen fare for, at man får strikes for at bruge det. Så det kan I roligt gøre. Det er også meget afslappende musik. I har sikkert også hørt det inde på mit stream, fordi jeg har jo sådan ind imellem spillet det. Også længe før, at de håndhævede det der på det copyright-problem. Problemet er nok det, at Twitch er blevet truet med sagsanlæg, hvis de ikke håndhæver deres copyright-ting. Tror jeg. Jeg synes, det er dyrt. Jeg vil ikke betale minimum 600 kroner om måneden for at spille musik. Det vil jeg ikke. Det er en mareridt for en lille streamer. Det vil aldrig nogensinde kunne køre, så skal man have penge med for at streame, og det gider man ikke. Så hvis der er nogen inde på stream, som ønsker copyright musik, så må de bare donere det, det koster. For ellers så kommer det ikke. Så indtil Twitch finder ud af en løsning med dem, der ejer rettighederne, så bliver det non-copyright musik. Men jeg har så, en non-copyright musik er bedre end som slet ingen musik. Vil det ikke være lidt kedeligt, hvis jeg havde en stream, hvor der simpelthen ikke var noget musik i baggrunden? Vil det ikke være kedeligt? Jeg føler lidt sådan, det er som en pizza uden ost. Ost, det skal der på en pizza. Ligesom der skal bløde løg på en hakkebøf. Hvis man laver bøf uden løg, så bliver sådan, det smager godt, men det mangler lige noget. Det mangler noget. Så. Hvad er så kalkfjerneren? Jeg formoder, du er godt i gang med at fjerne kalken. Jeg er sikkert også sådan, hvis du kommer til Hjørring, så er garanteret også masser af kalk, du kan fjerne der. Har vi det godt? Kalkfjerneren. Vi er lige ude at gå og se. Lynge og ko. Nej, det er så et boligselskab, og så er en butik, der står åben der. Måske kunne Slagger from Denmark eje den butik, så er Slagger from Denmark webshop, der kunne være derinde. Så. Nej, jeg har ikke shoppet noget. Jeg er bare ude og kigge. Jeg er ude og kigge i Hjørring, der er funky town. Metropolen Hjørring. De har et stort center. Det hedder Metropol, så de bruger store ord. Nej, det er ikke Kolding. Det er Hjørring. Jeg er turist. I'm the fucking tourist her. Ja. Yeah. Så jeg er ude og snoop around, som man siger. Og jeg har tænkt, hvorfor ikke også tage ens chat med en stream? Og der har vi en Asian market, hvor man kan købe stik den ud og der. Jeg bor ikke på hotel, jeg bor hos hos Mr. Cool og Fru Cool. Og Highway 66. Det er sgu en fin restaurant. Den er Asian Market. Der er sikkert mange spændende ting, du kan købe derinde. Asian, jo. Der er masser af dejlige.
Tænk gang her på det fine skilt her, ikke? Det ser ikke meget lækkert ud sådan der. Mmm, jam jam. Det synes jeg også. Så... Jeg vil jo sige, at... Det... Han skulle gå igennem hele... Jørgen Midtby, halløjser der, Echelon. Hvad er det for bil, vi kører i? Det er en Volkswagen af en eller anden art. Touran, okay. Volkswagen Touran fra 2004. Fantæne til dig. Så, ja, så Echelon, har vi det godt? Er du chokeret over at se, der er noget i alle stream, det vil så sige... Just chatting. Open air. Ja, det er en mulighed. With clouds. Ja. Og der har vi King's House og Chinese restaurant. Spise her eller have med hjem. Spise her. Oh shit, we're gonna work hard today. Noget gammel lort. Nej, det er ikke gammel lort. Det kører skam fint. Det kører skam fint, du. Skal vi lige have kamera sådan, så den ikke lige tager en overplan. Det er ikke så dejligt. Det er ikke så sikkert, at han har lyst til at have den med på min stream. Af en eller anden årsag. Så nu stiger vi sgu ind i bil. Så er den sgu lukket. Og nu lægger jeg lige ned, så I lige kan se, hvordan taget det ser ud. Ja, det kan mor godt. Mor kan godt snakke. Så skulle op igen. Og så vil jeg over til kamera. Så I kan se mit store fede ansigt. Eller... Det lyder ikke så godt, vel? Men det må man godt sige om sig selv. Det er Mr. Cool Night. Var det ikke det, du hedder? Jo. Mr. Cool Night. En streamer, der forsøger på at blive affiliated. Ja, jeg ved det ikke. Jamen altså, ser jeg sommetider, når nogen der streamer der, så undgår din overplade. Jeg tror sgu lige, at jeg lige ligger ned igen, fordi jeg lige fundet ud af, det er skide varmt. Det er helt galt her i coronatiden. Snobler. Det er jo helt sygt. Så. Det er godt, der ikke er lidt biberi der. Vi er ikke i 80'erne med bip-bip-spil. Så har vi sgu lige, skal vi lige have set på igen. For ellers så færdig vi sgu en bøge, hvis vi tager en politik. Men det er jo bare helt sygt, glubler, folk. Så skal op igen. Op til herren jo. Med rødt hoved. Og bevæge sig, mens der er coronatid. Ja. Yeah. Men når der ikke er coronatid, så er det lige meget. Det er en VW Touran. Ja, ja, simpelthen er flot fyr. Og nu er vi på vej mod Hirtshals. Mm. Og hvad er planerne så i Hirtshals, vi skal? Der skal du jo se både havnen, og du skal se... Det vil så sige, at det skal chatten se også. Ja, nemlig. Ja, det lyder meget spændende. Ja, er I klar på at se Hirtshals havn og de andre seværdigheder for Hirtshals? Nogle af dem. I Nordjylland, lad os gå. Så nu kører vi sgu. Jeg tror, jeg skulle lige trække lidt tilbage, så... Jeg kan se, hvad I siger. Hvad så, Vanilla Seal? Har vi det godt? I er lige i gang med noget usædvanligt, som det ellers ikke plejer at foregå på min stream. Ja, men I kan høre bare chat. Det er Slacker from Denmark på Twitch. The Remote Tourism, ja, det må det være. Er det ikke det, der? En Remote Tourism? Jo, det kan man godt kalde det. Så vi er simpelthen oppe i det nordjyske her, tæt på Hav. Jeg kan zoome kameraet, men
Så skal jeg til at zoome ud, når det er, jeg skal tage den frem igen. Så. Så jeg har den på selfie-stangen. Ja, Hirtshals er der, hvor vi bor. Lige nu kører vi ud mod Hirtshals. Vi kommer fra Jørgen. Vi skal dog ikke i Nordsjøen. Jørgen, der er Funky Town. Og det er så simpelthen et butikscenter, der hedder Metropol. Vi skal op og vi slækker rundt i Hirtshals. Og skal jeg til at zoome, så skal jeg have stræk hænderne og sådan. Så ja, det er sådan, som det er. Fra Kolding af. Hygge jer der står ude i chat. Vanilla Seal TV, hvordan har I det? Hvordan har du det? Jeg vil lige se trafikken der. Der er lige en motorcykel. Hej chat, baby. Og hej chat der foran. Det er Cool Night tid også at streame, Mr. Cool Night. Hvor ligger Kolding? På brødet. Altså, jeg glemmer aldrig den reklame. Hvor ligger Koldingen på brødet? Der er desværre bare det problem, der er ikke noget, der hedder Koldingssalater mere. Det er lukket, det bliver overtaget af andre. Jeg kan ikke huske, om der overtog det. Men selve fabrikken der med Koldingssalater, den er lukket ned. Jeg formoder, at Koldingssalater er forsvundet fra jordens overflade. De laver rigtig gode salater for det. Koldingssalater. Og det er jo også en god alder. Det er jo ikke ret meget af det gode for Kolding, der findes sådan. Jo, der findes jo øllen fra Trollen. Fra mikrobryggeri Trollen. Ja, det er dejligt øl, de laver der. Det er en god mørk øl, der Kolding. Kolding Dark. Ja, nemlig er G.I. Doe. Jeg tænkte bare, når jeg nu lige var skudt og vises rundt, så hvorfor ikke også tage chatten med ud? Det er desværre bare et problem med den der app der, som Twitch har lagt ud på mobilen der. Den viser, at jeg har 0 seer. Så jeg kan rent faktisk ikke se, hvor mange der kigger med. Og alerts virker heller ikke, tror jeg ikke. Eller så fordi der ikke er nogen, der har fulgt mig, mens jeg har været live. At jeg får nye følger, mens jeg har været live. Så det kommer ikke på. Jeg ved ikke rigtig helt, om noget, man kan sætte til. Men må jeg se på, når jeg engang ikke streamer. Der er der over, der kigger med. Jamen, det er da utroligt. Det er fantastisk. Faldskærmspring. Ellers tak. Udrupstegn Discord. Jeg tror ikke, det hjælper noget at skrive udrupstegn Discord. Vi vil se, når jeg går live igen fremover. Jeg ved faktisk ikke, om de der kommandoer virker, når det er Twitch design. Jeg kan prøve at skrive udrupstegn Discord, en eller anden. Fordi selv botten er jo derinde stadigvæk, så må de så også virke. Udrupstegn YouTube, eller hvad nu gør. Kan vi ikke få en af jer til at skrive det, altså? Hvad så, FlexoFreak? Ja, det virker sgu. Juhu! Det eneste, der bare ikke virker, det er alerts, det tror jeg ikke. Der er vel ikke nogen, der har brugt dem så. Jeg formoder, det ikke virker. Hvad så, FlexoFreak Live? Ja, hver eneste gang, jeg har lyst til at sige FlexoFreak Legit. Men det var det, der hed engang. Og hej, så er Carina from Denmark. Her er vi jo med mig ude at køre. Ja, det er jo, når man streamer et skovhus. Med mig ude at køre, da vi skal ud og se nogle seværdigheder. 14 live. Fedt. Ching. 14 live. Vi kører ud på landvejen. Vi kan se marken i baggrunden, der bevæger sig. Eller så er det bilen, der kører. Ja. Så. Tørvejr. Jeg tror, det er vandafvist mobilen, jeg har. Så det går nok. Jeg får løbet en Samsung Galaxy S20 Ultra. Ja, det er rigtig blå. Men han kommer også fra Kolding, ja. Jeg fandt op til Aalborg, så kom de så og viste bare resten af vejen. For Aalborg, ikke? Fordi jeg kunne ikke køre til Hirtshals på orange, på det er en eller anden årsag. Så
Jeg ved ikke om det er om... Nej, jeg skal ikke være fuld i aften. Det skal jeg ikke. Ja, det skal jeg bestemt ikke. Hvis jeg lige har lidt at drikke. Jeg kan mærke, at min stemmebånd ved at være lidt tør. Og jeg har som sædvanlig også min Pepsi Max med. Vi har kendt hinanden i det var en måned. Så det... Plus minus. Så vi ikke nogen stiv snakker i aften. Det kan jeg garantere for. Det er vel ikke meningen i hvert fald. Men altså i aften er der måske mulighed for, at noget Twitch sings. Måske. Må vi se, hvad jeg finder ud af. Sådan lys, så Mr. Cool Knight og mig har en idé om, at vi laver et party på Twitch Sings. Som muligvis skal følges på begge vores streams. Muligvis. Nu må vi se. Så... Ja, det er der så også god underholdning, når jeg er fuld, ja. Man skal bare ikke drikke en hel flaske vodka, og så falde i søvn. Det skal man ikke. Så bliver man bandet. Så går man 7 dages tænkepause. Så det er ikke noget, man skal gøre i hvert fald. Så nu er vi på vej mod Hirtshals. Og derude på marken, ja, der er der køer. Og I må, de skal være velkommen til at subscribe til Stakker fra Danmark på Twitch. Undskyld for det, ja, Mr. Cool Knight. Det var ikke meningen, at jeg skulle lave shout-out på din stream.
Men du må jo gerne bruge, hvad hedder, Twitch Sinks. Hvad sagde den der? Det er svært at drikke sådan en, når der kommer humler i vejen. Tak for follow, NoxyXD. Og velkommen til. Så. Jeg skulle lige til at drikke den her dåsekola, så var jeg så lige lidt humpet på vejen der, så var jeg på dåsen op i bunden. Uha. 150.000 point for at få at gifte sig op. Grunden til at det er så højt, det er fordi, at, så viser man, at man er dedikeret del af streamen. Som der er copyrighted. Det er derfor, den er så høj. Og så har man været og brugt så mange timer på at kigge med og optjene i 150.000 point, så er det ikke noget mod at forære et sub, ikke? Men så kan det blive en hurtig og dyr forretning. Jeg arbejder på at få affiliate. Hvis jeg nu har sat det meget lavere ned, så ender jeg med, og så er der penge ud på dem. Skovhus, den tager vi. Jamen det kommer an på prioritering, stoffer. Der skal vi have en. Det kommer an på prioritering, hvad man vil. Det er ligesom med penge. Det kommer også an på prioritering. Man kan jo så samle pengene sammen, så 150.000 nu. Bum bum. Der er lige nogle ting. Jeg er bare bange for, at hvis jeg sætter for lavt, så ender jeg med at få en kæmpe udgift, fordi der er mange, der løser ud. Så er måske lige pludselig sig, måske 100 giftes op og give ud af, så puh, ja, det er blevet dyrt. Det er mange penge, jeg er ude at flyve. Æbleskov kommer over mors knæ, hvis du ikke er sød. Nå, nu poster hun sig sgu op der foran. Spurt. Der fik hun lidt spurt igen. Ja. Halløjsa Benjamin GL. Velkommen i Mr. Cool Nights lille humørbus. Hvor der fyrer rundt med spurt. Benjamin, spurt. Ja, nu fik du kraftigt også spurt, Benjamin GL. Jeg har været inde og se på din stream mange gange. Du har ikke været inde og kigge på min. Nej, spurt. Ja. Jeg kører med Mr. Cool Nights. Og hans bedre halvdel ved siden af. Fru Cool Night. Så. Nu er vi på vej mod Hirtshals. Så Slacker from Denmark er på tur. Det er bare venskovhus. Han er simpelthen på tur, så lige nu så... Der bliver ikke nogen GTA i dag eller morgen. Det er ikke, fordi jeg har problemer med GTA'en på min bærbar. Så... Det er så ikke noget, jeg gør ved. Så man skål nu i chat. Vi er på vej mod Hirtshals Havn og andres fine seværdige her. For den der. Vi er ude over land lige nu. Det er sådan en fin lade, der var der. Det er ikke en chokolade. Lade, chokolade. Lademand. Det er en stor farlig lademand. Altså, chat, hvad laver vi? Udover... Altså, hvad jeg laver? Jeg sidder og streamer. Kigger og hører på de her tosser. Jeg sidder og streamer og drikker Pepsi Max og underholder min tæer. Spurt! Ja, okay, svaret. Hej Benjamin GL, velkommen til. Så er du også tur der igen, Benjamin GL. Husk at follow. Husk du, at Eddie han skylder mig stadigvæk 50.000. Nå, hvor fanden han er død. Satans også. Ja, en død mand kan ikke betale 50.000 inden game. Det er sgu svært. Satans også. Det er først, det er ikke så længe siden, at Mos og Fylde han rent faktisk var død. Vi kommer nok også snart til at spille sammen, Benjamin. Ja, Benjamin. Han er søgt ind til No Life. Så måske kan vi kunde på Mosgaards Mechanics. Hvis det ikke når, om vi solgte. Ja, sådan er det jo. Så vi er godt nok rundt ud at køre her. Men ja, nu skal jeg ikke sige noget. Så bliver jeg bare sat af, hvilket vi kan. Ja, så vi er over land. Det er vi da. Ud over land.
har vi så Nordjyllands Pampas. Hvad laver I? Og der er vi ikke noget af i Danmark, det er Argentina Pampasen. Så. Ja. Lille heden. Hvor er så stor heden hende? Det må jo også være en stor heden og en lille heden. Bunkermuseet, 1 kilometer. Det er der, hvor tyskerne de var engang. Jo, der kører vi lige op til Fyre. Der i 2. verdenskrig, der havde de bunkers heroppe, simpelthen. Ja, stadigvæk. Ja, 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 men det er da ikke benyttet, gør de. Det er jo turister. Jeg mener, man kan da ikke gå ind og se, hvordan det ser ud indvendigt. Jo. Det kan man det. Du kan sagtens komme ind og kigge i dem. Vi kan sagtens tage en runde her ved Fyret. Det er også her, hvor de går rundt med deres telefoner for at så fange Pokémon. Jeg går rundt med mobilen for en anden årsag. Jeg fanger ingen Pokémons. Jeg går ind for dyrevelfærd, så man skal ikke fange Pokémons og spærre dem ind i sådan en små kugle. De skal selv prøve at blive spærret ind i sådan en lille kugle. Det må være fuldstændig umenneskeligt. Spurs. altså, nu snakker jeg om menneskeligt. Altså, en Pokémon er vel ikke en menneske? Nej, det er det jo. Det kommer jo an på, om man klæder sig ud som Pokémon. Der skal jeg sætte en stor kugle til for at fange den da. Det kan jeg da se da. Hvad siger du så? Lightning tracker siger, der er lyn i nærheden. Fedt. Jeg har ikke drømt om at livestream med lyn i baggrunden. Ja, lyn kommer altid før torden, det ved vi godt. Lightning Slagger from Denmark. Ja, og han er sådan lidt mere tosset end normalt. Det skal I så ikke tage af, sådan det. Dit. Ja. Og den brokker sig sgu også, bare fordi jeg tager sig helt af. Ja. Ja, så skal vi lige stæve her. Og vi er naturligvis i gang. Bum. Og der har vi min fine t-shirt, som man kan købe på min webshop. Eller det er så hyrsat. Udrupstegn webshop. Der er jo så, måske skulle jeg lige tage frontkamera på, for jeg kan ikke se fyrtøjen. Der er jo så fyrtøjen, Hirtshals fyrtøjen. Og der er turister deroppe og kigger ud over fyrtøjen. Og nyder den glimragende udsigt deroppe. Simpelthen. Og Benjamin GL siger hej, fru Cool Night. Hej, Benjamin. Lige se der. Ja, hvor er du inde? Måske skulle lige vinde rigtigt. Hej. Jeg glemte lige at tage kameraet om, så. Vi skal derop. Måske skal vi derop. Måske skal vi ikke. Nu skal vi ud og se på bunkers. Det skal vi simpelthen. Halløjsa der, Mr. Youngs. Hvorfor den der? Det er jo sgu overskudsgas. Den kom ovenud. Hirtshals Fyr. Og deroppe i fyret må man naturligvis ikke køre på cykel eller motorcykel. Op i fyret. Det giver sig jo selv. Det skulle også blive noget mærkeligt noget at køre på fyr. Der. Jeg går på motorcykel eller cykel der. Her har vi så lige bedt af mine. Den er afdemonteret. Går jeg ud fra. Ja, det er bunkeren der. Så vi skal lige to ind i bunkeren og sige hej hej. Se om der stadigvæk er nogle tyskere, der gemmer sig derinde. Det gør det nok højst sandsynligvis ikke. Kan vi lige kigge på bunkerne herinde? Så. Hallo, er der nogen hjemme?